NNIT er jo en IT-servicevirksomhed, som rigtig mange kender. Vi kommer jo fra Novo Nordisk og har rent faktisk siden 1994 været en selvstændig IT-servicevirksomhed. Vi har 3 meget vigtige kerneværdier. Det er at være åbne og ærlige, være samvittighedsfulde og tilføre værdi. NNIT er jo gået fra at være en intern IT-funktion hos Novo Nordisk til at være en fuld service IT-virksomhed, hvor det er, at vi konkurrerer med de største spillere i verden. Vi konkurrerer med indiske spillere, med amerikanske spillere, lokale spillere og europæiske spillere. Og det er den virkelighed, som det er, vi arbejder med. NNIT fokuserer på høje kvalitetsleverancer, og dermed er den grønne lampe lyser. Det er der rigtig mange af vores kunder, der sætter stor pris på. Men det er jo ikke nok. Det er jo den samlede kundeoplevelse, som der efterspørges. Så for mig er det afgørende, at alle vores kunder kan føle, mærke og opleve, at vi gør en forskel. Og det har vi struktureret i vores Customer Experience Management-program. Customer Experience Management er ikke nyt for NNIT. Det ligger i virkeligheden i vores DNA. Vi har igennem mange år haft et Customer Feedback-program, hvor vi har mål på vores kunders tilfredshed og loyalitet. Men med principperne inden for Customer Journey Mapping har vi fået mulighed for langt bedre at forstå vores kunders oplevelser og deres rejse gennem NNIT. Vi satte os for at kortlægge kunderejsen for alle vores eksisterende kunder. Og det gør vi sammen med Hjalte Nielsdal, som hjalp os med en proces, hvor vi baseret på ægte outside-in-principper og derefter inside-out-principper kunne bedre forstå, hvad det var for en rejse, vores kunder var på igennem NNIT, og hvilke oplevelser de egentlig gerne vil have. Det vi kalder desired experiences. Vi interviewede med andre ord vores kunder for at forstå, hvad det er for en kunderejse, de er på igennem NNIT. Og dernæst lavede vi en workshop-række internt i NNIT med mere end 100 deltagere, som forholdt sig til de data, vi havde opsamlet, og bedre kunne forstå og designe de kundeoplevelser, vi så skulle levere til vores kunder endegyldigt. Vi er nu 6 måneder inde i den Customer Experience Management-rejse, og med afsæt i alt det arbejde, vi har lavet med vores kunder internt, der er vi nu kommet frem til en Customer Experience Playbook, hvor vi har samlet vores forståelse af vores typiske kunders rejse gennem NNIT og de oplevelser, de gerne vil have. Og måske endnu vigtigere, hvad det er, vi i vores enkelte roller i NNIT rent faktisk kan bidrage med for at møde den oplevelse, som vores kunder gerne vil have. Og netop det med rollerne bliver ret afgørende, fordi det taler i virkeligheden ind i den interne forankring, som bliver nødt til at finde sted. Fordi en Customer Experience Management opgave kan ikke løftes af 100 frontline medarbejdere. Det fordrer i NNIT's tilfælde af omkring 2700 sjæle på tværs af 6 internationale lokationer, forstår, hvad det er for en rejse, vores kunder er på, hvad det er for nogle oplevelser, de gerne vil have, og hvordan vi kan levere på de oplevelser. Så derfor er den interne forankring fuldstændig afgørende. I forbindelse med den interne forankring, der har vi arbejdet lidt med, at vi tager kundernes briller på, for at den vej igennem bedre kunne forstå den rejse, de er på, og forstå de oplevelser, de gerne vil have leveret. Det kan virke lidt letkøbt, men det har i virkeligheden hjulpet os med at sætte fokus på det, vi gerne vil opnå. Det kunne lyde som om, vi er færdige nu, men det er vi jo langt fra. Vi har ledelsens opbakning til at fortsætte vores Customer Experience Management-program, men det er jo først nu, vi skal ud og uddanne de 2700 sjæle i NNIT på tværs af 6+ lokationer. Og det er et arbejde, vi glæder os meget til i NNIT, og en rejse, vi glæder os til at fortsætte sammen med Hjalte Nielsdal.